allersidste del af Viggo Cavlings bog om Schopenhauer fra 1920. Schopenhauer mener, at alt fremskridt er illusorisk. Til en gang vil den klode, vi lever på, dø, og livet vil dermed være udslukket. I øvrigt kan der ikke være tale om fremskridt, til så var målet nået allerede for en uendelighed siden. Vender vi dette argument mod ham selv, kan vi sige, at havde leveviljen virket i en uendelighed, havde den for længst gennem paringsvalget og den stadig stærkere udviklede erkendelse negeret sig selv. Når filosofen taler om intuitionen som den underjordiske gang, ad hvilken vi kan trænge ind i fæstningen til vort væsens kerne, til det absolute, tingen i og for sig, anslår han tanker, der senere er taget op af andre, med størst energi måske af Henri Bergson, der i det hele skylder Schopenhauer lige så meget, som han skylder Schelling. Men hvad er denne intuition? Vi får alt for lidt at vide om den. Den er vanskelig at definere og bestemme, endnu vanskeligere at fastholde. Dette endnu halvt mytiske erkendelsesmiddel var det nok værd nærmere at undersøge. Men det skorter desværre ofte Schopenhauer på klarhed, når han fra fænomenernes verden vil gennembryde sløret og træde direkte i forbindelse med tingen. Disse ufattelige gennembrud sker rent vilkårligt, og når han forklarer okulte, spiritistiske fænomener på denne måde, tør man roligt sige, at hans forklaring ikke er meget oplysende. Det er også uheldigt, at Schopenhauer ikke synes at have anelse om den underbevidste forstand, om den underbevidste forstandsverden, der spiller så stor rolle for den moderne psykologi. Mange gåder, som Schopenhauer uden videre ville erklære for uløselige, fordi de efter hans mening måtte henføres til tingen, vil af den nuværende filosofi rubriceres som naturlige led i den fænomenale verden. Schopenhauers idélager, som han har lånt af Platon, er smuk, men kompliceret og uklar. Hver dyreart repræsenterer ifølge ham en idé, men for menneskene er der en anden ordning, i det ikke alene hele menneskeheden er en idé, men hvert menneske udtrykker sin særlige idé. Her bliver han egentlig helt teologisk. Idéerne er uforgængelige, da de har deres rod i tingen, men hvad bliver der så af de forsvundne menneske- og dyrearter? Da dette spørgsmål blev rettet til ham af en af hans venner, undveg han det ved at sige, at det ikke var nødvendigt, at de til enhver tid manifesterer sig i den samme verden. Han udarbejdede dog ikke dette nærmere. Også hans bemærkninger om selvmord kan kritiseres. Han siger, at den individuelle manifestation af viljen ikke undertrykkes ved selvmordet. Herimod kan man indvende, at hvis individualiteten er et fænomen i tid og rum, vil alt det, der karakteriserer netop dette individ, forsvinde, når fænomenet forsvinder. Mainländer mente da også, at selvmordet var det logiske resultat af Schopenhauers lære, og tog konsekvensen. Schopenhauer skriver, at målet er fuldkomment at ophæve leveviljen, og at dette resultat kan opnås af de virkelig hellige. Da legemet er viljens synlige udtryk, skulle man tro, at viljefornægteren forsvandt, blev borte i luften på en gang. Og da viljen er udelelig, skulle man antage, at hele verden forsvandt med ham. Filosofens kunstteorier, der har skaffet ham så mange venner, har også vakt kritikernes opmærksomhed. Blandt disse er professor Anton Aul, der ikke kan bifalde Schopenhauers såvel som Kants lære om, at den æstetiske lyst er uinteresseret. Han mener, at der netop råder en inderlig sammenhæng mellem kunsten og livsinstinkterne. Dermed bliver det formålstjenlige eller nyttige og integrerende del af kunstværdien. Derved bliver det formålstjenlige eller nyttige en integrerende del af kunstværdien og et suggestivt element for kunstfølelsen. Det er også værd at lægge mærke til, at Schopenhauer helt har lukket øjnene for den store betydning, køns- og slægtslivet har for kunsten.
hvorved den bliver alt andet end uinteressant. Mange store kunstværker er sikkert blevet til under indflydelse af den hamrende og dampende livsvilje, som i en rus, mens al abstrakt og senil kunst er produkt af erkendelse. Den digteriske inspiration kommer, som af William James påvist, ofte direkte fra underbevidstheden, der er så fjernt som muligt fra objektivitet, snarere er en slags koncentreret subjektivitet. Det er også vanskeligt for os at forstå anvendelsen af Platons idélager som den bro, der fører kunstneren fra fænomenernes verden til den bagvedliggende absolute. Der er noget smukt i tanken, og der er måske også noget rigtigt i den, men den er ikke klart udformet. Den er mere digterisk end filosofisk. Schopenhauer er her, som så ofte, blevet fordærvet af sine studier. Havde han ikke kendt hverken Platon eller Kant, var han måske nået videre. I hvert fald er han størst, når han taler helt upåvirket af andre. Når vi fordyber os i, hvad han har skrevet om de enkelte kunstarter, er det, som om vi ser filosofen selv, hver linje er fængslende og original, bærer geniets stempel. I de to kapitler om elskov og om døden har Schopenhauer gjort en betydelig indsats, selvom man også her er tilbøjelig til at komme med indvendinger. Schopenhauer siger, at det kan være os det samme, om vi dør, blot vi ved, at den inderste livskraft lever videre under andre former. Denne trøst vil forekomme mange noget mager. Så kan man vist bedre forsone sig med en anden monist, Ludwig Feilbergs udødelighedslære, der ligesom Schopenhauer siger, at vi dør hver dag, men at det, der går bort, ingenlunde behøver at være tabt. Feilberg mente, at enhver tanke, der er tænkt, lever videre i rummet, den er lige så uforgængelig som virkninger fremkaldt af fysiske årsager. Og danske Martinus, han siger jo, at vi har et evigt uforanderligt jeg, der bliver ved og inkarnerer i legeme i form efter form. Den jubel, som Alcibiades følte, når han slog sine fjender, er uforgængelig som den kraft, hvormed Odysseus spændte sin bue. Tankerne lever videre og går som integraler ud i rummet. Måske kommer de en dag tilbage og banker på det åndelige vindue, som senere generationer holder åbent. Ikke desto mindre gør Schopenhauers kapitel om døden et stærkt indtryk på grund af den filosofiske alvor, hvormed det er gennemført. I dette, som i kapitlet om elskovens metafysik, har filosofen fået fænomenerne på tilbørlig afstand. Han hævner sig over dem og anskuer dem fra et helt nyt synspunkt. Vi må i hvert fald beundre hans metode, til vi føler, at dette er tænkt og skrevet af en sand filosof. I den nyere filosofis historie rejser Høffding en række indvendinger mod Schopenhauer. Han gør opmærksom på, at Schopenhauer begår en inkonsekvens, i det han uden videre lader hjernen frembringe forestillingerne. På dette punkt udtaler han sig altså aldeles materialistisk, og uden at føle nogen brød, mens han ellers har hånsord nok mod materialisterne. Hans standpunkt er dette. Forestillingen om verden er et produkt af materien i hjernen, men selve materien, hjernen indbefattet, er kun et for den sanselige forestilling bestående fænomen af viljen, der er den absolute realitet. Den upsykologiske spaltning mellem forestilling og vilje viser sig her i sin grælleste form. Det romantiske kunstnerblik på tilværelsen, der efter Schopenhauers eget sigende har ført ham til hans system, har ladet ham med let fod gå hen over i øjenfaldende modsigelser. Et andet sted bemærker Høffding, at Schopenhauer ikke giver os forklaring på, hvorfra den energi, den vilje kommer, der kan løsrive os fra viljen til livet. Selvom det er en negativ, en hæmmende vilje, så er det dog en vilje, der udfordres, og hos asketen langt tydeligere end hos geniet. Derhos kan dette brud med viljen ikke ske uden et brud med viljens ytringsformer, der jo dog skulle underlægge begrundelsens lov.
allerede ved sin erklæring om, at medlidenheden er et psykologisk uforklarligt fænomen, forsynder han sig mod sin egen erkendelseslære. Aldeles afset herfra fremtræder der for Schopenhauer den store vanskelighed, der melder sig ved et hvert forsøg på at udlede alt af ét princip, nemlig hvorledes modsætningen og spliden inden for den ene verdensvilje, de dem vilden væsentlige en zweiung, er mulig, og fremdeles hvorledes det er muligt at forklare den fænomenale tilværelses forskelligheder ud fra det ene, i alt sig rørende princip. Paul Helms gør i sin bog Fra Plato til Bergson gældende, at Schopenhauers udvikling i høj grad er påvirket af den foragtede vindbøjtel Schelling. Schopenhauers vilje er i virkeligheden Schellings panteistiske tilværelsesliv, der i verdensudviklingen gradvis hæver sig til bevidsthed, og i hvilken tilværelsens egentlige væsen kommer til udtryk. Schopenhauers bestemmelse af tingen som vilje eller livsdrift lader en række spørgsmål ubesvarede. Hvorledes opstår den erkendelse, der efter sit væsen er noget ganske sekundært, med dens modsætning mellem objekt og subjekt, med dens kategorier og former, når alt dette ikke er givet i tilværelsen selv? Hvorfor afføder viljen hele dette erkendelsesmaskineri med verden som forestilling, når virkeligheden i grunden er en helt anden? Og hvorledes får vi, der dog heller ikke over for viljen kommer uden for vores sekundære erkendelse, vished om, at vi her står over for tingens sande væsen? Helms er forbløffet over, at Schopenhauer ikke ser den flagrante modsigelse med hans teoretiske filosofi, der ligger i, at det skulle være muligt med afsky at vende sig fra det, der er selve tilværelsens og altså også vores eget væsen. Viljen er jo tingen i og for sig den sande virkelighed. Hvorledes bliver det muligt at vende sig fra denne eller fornægte den, når man selv er den? Der indrømmes dermed individet en selvstændighed over for viljen, langt ud over forholdet mellem fænomen og tingen, der jo nødvendigvis må høre sammen som kun forskellige sider af det samme begreb. Ja, der kan indvendes en del, og strenge kritikere kan spørge om meget. Ingen af dem tør dog benægte, at Schopenhauer besad et forunderligt instinkt. Selvom han til tider både snor og vrider sine tanker, lokkes man dog stadig med, fordi der ikke alene er noget originalt opfattet, men tillige noget intuitivt sandt i alt, hvad han siger. Han forstod som ingen anden at lytte til naturens stammende tale, og selvom vi ikke altid er enige med ham i hans fortolkning, selvom vi under tiden foretrækker hans præmisser for hans konklusioner, må vi alligevel i respekt bøje os for hans banebrydende arbejde. Der er falske instrumenter i det store Schopenhauerske orkester, men grundtonen er god. Det er altid inspirerende musik. Orkestret ledes af en mesterhånd. Derfor lyder hans toner stadig i litteraturen lige op til vore dage. Han er blevet kritiseret ihjel utallige gange. Alligevel lever han. Det er gået ham som Rousseau. Man kan ikke blive af med ham. Hans værker oversættes til alle sprog. Han citeres hyppigere end nogen anden filosof. Stadig ser nye værker om ham og hans filosofi lyset, mens hans store samtidige Hegel nu kun er et navn. I Tyskland findes der et Schopenhauer-selskab, grundlagt af Paul Deussen, der stadig beskæftiger sig med hans tanker. I sommeren 1920 holdt dette selskab et møde i Dresden, hvor en række kendte videnskabsmænd gennemgik hans filosofi i belysning af den nyeste tids forskning, særligt Einsteins relativitetslære. Helt ude i Indien har han tilhængere. Betegnende er det, at det største bidrag, der blev givet til hans statue i Frankfurt, stammede fra en indisk fyrste. Og det var apropos det, som Georg Brandes ikke kunne skaffe en eneste øre til her i København, så vidt jeg husker. Og de var jo ikke særligt, de havde jo afvist en af Schopenhauer
en indleveret opgave, han havde besvaret til videnskabernes selskab. Jeg kommer her tilbage, hvad Schopenhauer aldrig tilgav. Jeg kommer her tilbage til de ord, der indleder dette skrift. Jeg ser særligt Schopenhauers betydning som vækker og som vejleder for de unge, der føler sig draget mod filosofiens mørke fastland. I en tid, hvor man ikke kan forsone sig med religionernes dogmer, og hvor det ikke længere er mode at anse menneskets inderste kerne for et stykke fosfor, vil hans skrifter kunne få ikke alene filosofisk og litterær, men også religiøs betydning. Han grundlagde en naturreligion, og da den stadig lever, synes det, som om menneskeheden har brug for den. Hans store følsomhed var den første forudsætning for hans filosofi, som hans stærke tankeevne var den anden. Tilsammen skabte hans hjerte og hans hjerne det sjældne system, hvor menneskets bundethed til Ixion-hjulet er det centrale, og hvor man kun momentvis kan frigøre sig gennem kunsten og videnskaben, og først gennem den største kamp med sig selv ad askesens vej. Nå den eneste sande lykke til intetgørelsen. Det er jo rent buddhisme, det her. Man bør læse Martinus pendant og som videreførelse i en positiv måde, når man har studeret det her. Læs Martinus sideløbende. Det er en hård, streng og bitter lære, men dens forkynder udslukker dog ikke et hvert håb. Han peger op mod de himmelske stjerner og trøster os med, at dette jordeliv med al dets forgængelige lyst og dæmoniske gru kun er et forvrænget spejlbillede, et blændværk. Taler han sandhed? Vi ved det ikke, men med undren og betagelse ser vi denne mærkelige, ensomme, østerlandske skikkelse skride ned gennem tiderne. Et magisk lys hviler over ham. Ja, allersidste side. For en mere indgående kritik må jeg henvise til Möbius flere gange omtalte skrift. Derimod har jeg vanskeligere ved at anbefale Folkerts i Tyskland meget læste værk om Schopenhauer, der ofte henfalder til en noget trættende tykken drøv på en stor mands tanker. Af tyske værker må særligt henvises til kildeskrifterne Gwinners, Grisebachs og Frauenstads biografier. Frauenstad har også udarbejdet et Schopenhauer-leksikon, der er en god vejviser i den store tankelabyrint. På fransk foreligger en gennemgang ved Ribot og på engelsk flere instruktive skrifter, blandt andet af Whittaker. Af danske afhandlinger, som jeg har støttet mig til, nævner jeg med tak Harald Høftings udtømmende fremstilling i Den nyere filosofis historie og Georg Brandes lille åndfulde karakteristik i samlede værker. Endvidere har Paul Helms interessant belyst Schopenhauer i sin bog Fra Plato til Bergson. Af tidsskriftartikler findes der enkelte, blandt andet en fortræffelig artikel af A. Hansen, som Ny Jord bragte i 1888 i anledning af Schopenhauers 100-års jubilæum. Og 1888 var det år, Nietzsche kaldte for år 0 efter hans egen tidsregning, og det var på 100-året for Schopenhauers fødsel. På dansk foreligger der af Schopenhauer kun to løsrevne kapitler af Verden som vilje og forestilling, nemlig om elskovens metafysik og om døden ved Dr. Z. Begge er for længst udsolgt. Et københavnsk forlag forbereder efteråret 1920 udgivelse af Brudstykker af Parerga. Og hermed slutter bogen om Schopenhauer ved Viggo Cavling, udgivet på, han var født 1788, død 1860. Ja, og vi slutter med et fotografi.